Michael Birkær, født 14. september 1958 i København, er en dansk skuespiller. Han er uddannet fra Skuespillerskolen ved Odense Teater i 1985. Han blev ansat på Det Kongelige Teater i 1990 og var tilknyttet Østre Gasværk i sæsonen 1998-1999. 20. del. Han modtog Lauritzenprisen i 1996. I en periode var han gift med skuespillerinden Tammy Øst.